We can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. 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 Rock and roll
Rock and roll. Hej. Og nu kommer vores juleafsnit. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. I have fun, so Mr. We should take it all the way. Hey, jingle bells, jingle all the way. I have fun, so Mr. We take it all the way. Hey. Hej, og nu starter mit juleafsnit selvfølgelig. Og Abdullah, han vil gerne sige hej. Hej Abdullah. Ja. Han kommer selvfølgelig ikke lige frem, fordi det gider han jo ikke. Han er meget genert. Men den der fik jeg Abdullah i dag, og jeg vil rigtig gerne vide, hvad den kan. Så, Abdullah! Nu sker der med sådan noget stød noget, jeg kan ikke lide dig. For helvede, Abdullah! Au! Nå, over til dig, Abdullah. Tykker jeg kommer. Abdullah er her. Med de store muskler. Nå, jeg er her for at fortælle dig, at Chris han er her ikke 10. december. Eller fredag, eller næste uge her. 10. december, eller det der. Så kalenderen kommer ikke den dag, så laver jeg det hele til der. Eller Chris gør det. Men det er fordi, han skal til Europamesterskabet i karate i Letland. Så vi ønsker ham held og lykke. Nej, vi gør ikke. Og det var bare lige det, jeg skulle fortælle jer. Nu har I mig! Boo! Det er forkert knap. Sådan der. Nu har I mig! Ja, jeg bare sige, jeg er. Okay. Jeg har lige en pistol her, så sådan der. Jeg skulle lige have magasin ud, og nej, det skal jeg nok gøre. Okay, men for at få det på det rene, så er jeg jo pæn. Men som I alle sammen ved, så ja, så skal jeg lade være med at hoppe. Og der står en mand på stille uden for en hvidt vindue. Og derfor forstår jeg det ikke. Jeg ved godt, det her juleafsnit ikke er selv jule, men det er en kalender, så du skal bare acceptere det. Og sådan lige. Og den der mand er uhyggelig. Jeg kan slide den af fjernsynet efter ham. Ja, nu får I mig lige om lidt. Men jeg skal lige høre en sang. Put it down on me, just put it down on me, put it down on me, down on me. Der er det spøgelsestyggegummi. Det gør mig faktisk lidt urolig. Men for at få det på det rene, har jeg lavet den maske i et eller andet fag. Yeah! Og nej, det var ikke billedkunst, det har jeg ikke. Jeg har lavet masken til sådan noget et emneuge her på min skole. Men den er mega awesome. Prøv at se her. I kan ikke se, hvem det er.
skal jeg lære et ulækkert trick, men det er faktisk... Gør man sådan her, først så putter man den op i næsen, ikke også? Så gør man sådan her. Og så putter man den så langt ind, at man faktisk ikke tager det, og så gør man lige pludselig bare lige sådan her, eller sådan lidt til det i trøjen. Okay, jeg skal nok lade være. Nå, det er rene, og så... Okay, det der tyggegummi, det er altså meget uhyggeligt. Nå, og for at få det på rene, som jeg skulle til at sige, som jeg lov til at sige, så så for at få det på det rene, som nu jeg vil få, at jeg synes jeg her så for at få det på det rene, som at jeg nu vil fortælle jer, at det her det er en kalender, og den bliver meget god, og det håber jeg også I vil synes. Og afsnit 2 den kommer selvfølgelig, og gemmer det bare på ganen så. Og jeg tror det kommer til at gå godt, og sådan glæder jeg nu til afsnit 2, for nu slutter jeg det her afsnit. Finger. Farvel.